Nu skal I huske, hvis I har sat jeres julesnaps over, så skal I huske at få den sigtet, før den trækker for meget smag. Og det er det, jeg er i gang med at gøre her, og det er jo ikke videnskab, jeg skal bare lige give jer lidt inspiration til, hvordan det vil lade. Så nu skal I bare se her. Som altid, der har jeg sigtet den gennem sådan et fint klæde her. Det her det er en klud, der har været vasket mange gange. Jeg har lige sådan livret den op, ikke? Og så har jeg kørt den gennem sådan, så alt det der snuller dernede, det ikke ligesom kommer med. Og hernede, der er så den færdige julesnaps, og jeg har lavet ret meget om det, fordi det er så mange flere forskellige mennesker. Ikke? Og hernede i min kasse, der har jeg nogle forskellige patentflasker, og jeg kan godt lide de her små også, fordi at det er jo en god størrelse til at give væk som en julesnapsegave. Ikke? Der behøver man jo ikke nødvendigvis at give sådan en liter, fordi der er jo ikke nogen, der drikker en liter julesnaps. I hvert fald ikke så mange. Ikke? Og så er det også hyggeligt at komme senere. Så den her kasse, den bliver faktisk fyldt med forskellige snaps, vi skal have med til jul. Så der bliver sådan en af hver, og så kan man ligesom sæt den her på bordet, og så er der fest. Det er faktisk ikke rigtigt at kalde det for en snaps. Det er jo sådan en flavored vodka, ikke? Snaps. Flavored vodka. Det lyder bedre. Vi ses senere.